benene væk. Vriden op til hånden. Skænken op til hånden. Skænken, kom. Ja. Godt. Kom du slager. Helt ud i hjørnet herovre. Helt ud. Du skal kigge op. Du kommer rettet midt på den blå og midt på den grønne. Kig op. Ja, sådan. Og sidde støt. Ben. Kom. Tryk. Super. Af. Tilbage til af. Så er der en ven der. Kig op. Kig bagom. Op og sidde.